som små får piger point for at være pæne og artige, og drenge får point for at, nu snakker jeg vores generation i hvert fald, for at, at være modige og vilde, og, og det kræver ret meget mod at, at stille sig op og tro på, at man er den sjoveste i verden. Og det er jo det, man skal gå ind på scenen med. Så det handler ikke om, at der ikke er sjove piger. Det handler lidt om opdragelse og, og ligesom have mod til at stikke næsen der, helt derud. Ikke? Jo. Det tror jeg. Så det, det er en opgave, vi har og, og at opdrage vores piger til. At de også får point for at... være fjollet og ja. Skabe sig, sige lyde. Og... ja, og tage ordet, ja. Når de ikke er blevet spurgt. Ja. Som jeg ser rundt på vores børn, så synes jeg, at vi har små prinsesser. Og det handler jo om at være fin. Ikke? Noget med at være fin. Og det er altså ikke sjovt. Det er det modsatte af at være sjov, faktisk. Ja, fordi på en måde har samfundet plads nu. Det vil sige, samfundet har jo sådan set plads. Rammerne er der til, at vi kan gøre lige, hvad vi vil. Det synes jeg sgu. Det synes jeg også. Det er altså rester. Men rammerne er der, så det er jo bare at gå ud og tage dem. Pladsen.